fjern makeup med os. Okay, først har jeg taget en vatrundel med noget vand og noget body lotion ting på. Så ja, det fjerner vi bare nu. Hun er lige i gang med noget. Så halvdelen af mig, der fjerner makeup, så ja. Jeg har lige taget lidt mere vand på, så det gør, at det lige bliver fjernet lidt mere. Så er min makeup af. Hej. Okay, jeg var lige i gang med at tutorial lidt på, hvad jeg skulle være til fastelavn, så derfor har jeg det her i hovedet. Men jeg tænkte sådan lidt en kat. Hvad skal I egentlig være til fastelavn? Har I besluttet jer om det endnu? Men nu er min makeup i hvert fald sådan lidt af, så Godt nytår! Inden i 2025. Ja, vi ses. Hej. Hej.